Hvorfor falder du ikke, mand? Prøv der på, og så hop op på den der. Jeg skal lige gøre det, mand. Jeg har lige gjort det, Mads. Ej, der. Altså, du kan godt ligge det der. Du kan godt ligge det der. Det skal det ikke, mand. Pussy. Endi. Jeg siger prøv noget, Hvorfor falder du ikke, mand? Prøv at blive der. Mad movie skills here. Yeah. Oh. Oh, I got mad movie skills, bro. Okay. Yeah. Okay. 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 Jeg filmer. This is Jackass. Live montage from Jackass. Piss, man. Og så tilbage igen. Yes, imens du får bootet, så du falder måske. Der fik jeg det. Okay, du er ikke færdig med ruten nu, Mads.